Kan, har du min Discord? Ja, det har jeg. Så bare lige hoppe ind med den gang, der sidder mig og Mark. Vi kan også godt bruge min, hvis det er. Okay, du skal bare tjære, svar. Du skal bare tjære, svar. Hvad tænker vi? Er det bare blind pick også 3, eller skal vi have viewers med? Nej, det er lige glad. Jeg tænker bare, hvad foregår der? Stop, jeg snakker ingame. Det gør jeg, det gør jeg da også. Fuck, så er det fra. Regn med dem, nu ved jeg ikke, dem I spiller mod er rimelig gode, tror jeg. At du går bot med Jax. Varmt. Skal jeg bot eller hvad? Ja, du går bot med Jax. Jeg mener MF, hvad så? Husk, at I skal have flash på D. Det har vi også. Hvorfor? Flash på D, fordi ellers er det cement. Og jeg kan ikke se problemet. Jeg kan ikke se problemet. Altså jeg synes det giver mening at flash det på F i og med at man staver F eller flash med F og ikke med D. Man staver det faktisk som flash, the lash. Okay, dude. Okay. Nu har jeg bare taget den på D. Det er åbenbart jeg skal ikke være til mænd. Altså hvis I er grædt med kjole ved siden af dig, får du mig godt nok til at tvivle på den konstatering. Skal vi have antisemkæstring til ham i morgen? Ja, jamen det er ja. Vi skal have fucking antisem BH og trusser og hele lortet. Er det her eller jeg får at vide, hver gang jeg skal købe den til venstre. Det der E der, det er sådan en cirkel, du kan sove om, der laver damage og slår dem. Så når jeg fik 15 kills i game i dag. Det er lort efter dem, mand. Det gjorde jeg. Det er så cute. Prøv at se dem hernede. Det er sjovt med os. Hvad mener I? I går rundt i cirkler og danser. Vi venter på minions. Kom her, kys. Altså, kontrol 4. Venter på King Bob. Kontrol 3. Hvorfor danser du? Jamen, hvad er det, du får ham til? Hun danser hele dagen, og det har hun sgu da lov til. Right. Miss Fortune, hun danser med pistoler. Det er jo ikke sjovt, når vi er på hold sammen, din idiot. Ej, ikke minions. Du sidder og tager Jax's minions. Ja, tak, Kram. Nej, nej, du support mig. Hvorfor fuck? I har fået grindet lige for tiden, eller hvad? Ja. Grinder begge to lige. Vi fandme healer, eller hvad? Hvad spiller du, Jax? Er du ikke også bot, eller hvad? Så jeg support, og du bot, eller hvad? Nej, det kan vi. I begge to er bot, men okay. Og jeg supporter han af det. Jeg mener de der nukes der, hun sætter ned. Jeg har faktisk aldrig prøvet at spille mod Miss Fortune, tror jeg. Hvorfor har hun nukes og blasts? Nice. Så sigter du bare efter den bu der. Nej, hvis du har en bu, så er I der. Skal vi op og hjælpe jer? Kolder, du behøver ikke være bange. Ikke være bange for toget. Der er to hernede nu. Shit, vi skal lige tilbage og have nogle minions. Hvis du rammer Q på den der, så dræber jeg en. Ej, okay, de rammer altså godt ved de der missiler der. Jeg går lige tilbage her. Tak to. Du behøver ikke være bange, du har range, jo. Du kan bare kaste Q og E efter dem på en afstand. Det må jo lang afstand nu, okay, den er en del. Jeg tror, det er en recall-gramme. Ah. Ja, et HP eller sådan noget. Så. Fucking løgn, mand. Der er ikke en, der kommer fra siden af. Recaller kan jeg godt lide. Grammen fik mig lige dræbt. Hvordan fik jeg dig dræbt? det var dig, Gram. Du recallede den, jo. Du havde på 12 med at snakke med, hvad fanden hedder det? Alert. I sidder på at fokusere på gamefield. Jamen, unlock him. Ingenting. Det her, det er altså en late night, kan jeg mærke. Hvad? Hør her. Jeg er varm. Jax på toppen. I er ikke en skid varm. Hold jeres kæft. Bro, jeg har sgu da ikke nogen devs endnu, mand. Jeg så søndag, han fik en kæreste, da han spillede det, så jeg tænkte, jeg må gøre det samme. Det er en god start. Er det ikke rigtigt? Hvis jeg skal score en nordmand, så kræver det lidt af hvert. Oi. Så. Okay, kom nu, Jax, der er en autotag. Kom nu. Åh, for helvede. Hvad er Jacob Rull bange for? Toget. Svinarm. Hvad er toxic endgame? Nej. Hjælp ham. Hver mand for sig selv. Det kan jeg godt mærke. Der skal tages ansvar her i butikken. Det var også lidt svanset. De har tre mænd i bottom lane. Har I en? Dex spiller bedre end i går. Ja, jeg kan godt se det. Jeg er varm i dag. Jeg kommer ned. Okay, det I skal gøre nu. Det er, I skal dræbe de der nu. Så hvem? Minions? Oi. Vi skal bare på det tower der. Jeg skal hjælpe på sønder her. Så Q på en for elven. Så er sønder han dræmmer. Jeg dræber. Ja, tank tower. Oh, okay, jeg blev bare slagtet, mand. Nice. Good job, der er en good job. Fik jeg nogen eller hvad? Nej. Nej. Ja, han ulte på os inden der. Jeg er support. City boy! City boy! Ej, jeg blev også nuket på mig, mand. Fuck, Miss Fortune er nede og spille imod. Jeg blev bare stunnet konstant. Efter en dræbning. Ja, så F'en. Øj. Ja, hvorfor hjælper jeg? Prøv det gør det også, mand. Det er fordi, de dobbelt flinger klinger, dem der. Tror I nogensinde, I kan ramme diamond-drenge? Ja, hvis jeg gider, bruger man nok tid på det. Altså. Hvor meget tid skal du bruge på det, tror du? Det ved jeg ikke. 800 timer eller sådan noget. Kom så der. Er det ikke meget godt bud? 800 timer? 800 timer hvad? Hvad fuck er det der sidder i busken for, mand? Kuglen for helvede. Hvad man får selv ham. Ja, kig nu bare tilbage. Q, altså. Oh my god, jeg tilter. Jeg overlevede. Q, og så er på en, så var død. Tøler. Nej, det havde
Det er Yumi, for du har ikke særlig meget liv. En dag i busken. Jeg blastede lige med min ult. Der skete ingen skid, mand. Hvorfor fuck har de så mange af de der stunts, mand? Jeg tilter da. Eller Rainfire, eller fanden det er. For Jacks mindst 10k. Ej, nej, jeg er varm, mand. Jeg har meget pressure dernede, det er faktisk rimelig godt. Jeg bliver ved med at blive ny. Hvordan er det, Mark, der løber ud under den der Hellfire hver gang? Jeg er bare god. Nej. Jeg er bare pisse god. Der er noget køler den enden. Den er gul. Gul? Ja. Åh, jeg skader her ikke en skid, mand. Vi er langt med pits. Åh, hvad? Åh, hvad? Der kommer tre mænd hernede, mand! Jeg håber, der er andre, I flækker deroppe, fordi der er jo ikke nogen mennesker oppe på jer. Jamen, det... Jeg ved ikke, hvad det er. Altså, vi begynder at køre over der. I streamstar bare. Det må det da godt, hvis, hvis det er de gode, der får lov til at løbe frem. Altså, jeg får bare pushet op. Det skal være fint. Hvad fanden er der sker for vores challenger? Jamen, han har kun dræbt 6. Er det for dårligt? Er du blevet boostet, søn, eller? Så... Jeg skal bare svare mig selv, imens vi gapper alle. Edwin! Jeg kommer. Nej, jeg kan ikke nå det. Jeg kan også have min bedste ramme. Hvad skal jeg opgå det her? Q? Good job, Søndergaard. Tak. Er der fandme shutdown nede på toweren her? Det er split push for at vinde gamet. Det er ved at slutte spillet der oppe i toplane. Okay. Præcis. Fær. Åh, shit, jeg dør nu. Okay, hvad fanden laver jeg? Det kunne man ikke, det der. Hvad laver jeg? Det er ikke den rigtige vej, det der. Det kan vi godt blive. Nu skal jeg lige se. Jeg går jo fejl nu, så jeg ikke gør det senere, når jeg spiller turneringen på et eller andet Twitch Rivals eller sådan noget, du ved. Ej, nu er du med, at du bliver inviteret til Twitch Rivals i League, eller hvad, Jack? Jamen, det har jeg aldrig gjort med, at det sådan lidt, jeg er nødt til at sige nej til inviten, fordi at, der er for meget modstand på den hold. Ej. Jeg gjorde 0 niks. Så er det væk, så er det væk, så er det væk. Ja, du bare rammer du ikke næste min. Så er det væk! Jeg troede, du var Diamond. Ja, yeah, jeg sgu da ikke mere, mand. Altså, hvordan er det, jeg fucking F'er hen af, og så kan de fucking følge efter mig? F'er hen af. Ja, hvordan jeg flasher, mand. Jeg TP'er, og så følger de fucking efter mig. Hvordan fuck er det, de gør det? Ja, men hvordan kan det være, de kan følge efter mig, når jeg ikke kan følge efter dem? Hjælp mig, mand! Ah, men altså, hvorfor fuck har de mere? Hvordan kan sådan en fed ork have mere fucking fart på, end hende her, den lækre røde hoved? Marco Boss med supporten her. Du scripter, du scripter. Hjælp mig, mand! Nej, han er stadig der! Jeg er faker. Gammel på main smurf. Hvad sker der hernede? Jeg har lige ramt 21 kills, sådan. Men fuck fik ace. Jeg bliver altså. Nej, det ved jeg sgu da godt. Toxic. All you, Jax. Skal vi fucking lage det tower der, mand? Ja. Jamen altså, hvor er vi fucking varme, mand. Skal vi ud her, eller hvad? God control, piger. Vi skal bare smadre den der, Mark. Kom, flæk den. Okay. Ja. Jeez, boys. Easy clap. Det gik hurtigt. Easy clap, drenge. Tak for carry, sønder. Det var så lidt. Hold kæft, der var 100. Fuck, det er nemt. Det er faktisk sjovt. Det er meget sjovt, det her, end at tabe. Ja. Det er det, jeg siger, mand. Det er meget sjovt at spille sådan her. Europa Live Kiko. Europa Live Kiko. Ej, okay, vi skal lige ind til. Det var hyggeligt. Ja, skal vi ikke det? Jo, vi skal lige have en... Ja, vi bliver nødt til at smutte mig, Gram. Vi skal ud og jagge hjemmesøgte hus. Ej, jeg tror på nisser. Jeg troede, Gram i dametøj, det var skræmmende nok. Ja, det er men, det også. Men hvornår var det ikke?